Yeah. Lad os starte ved, begyndelsen. Hvor kommer du fra, og hvor startede du med at spille fodbold hen? Jamen, jeg kommer ud fra Amager, byen Dragør. Startede også med at spille fodbold derude. Da jeg var 3, spillede med 04'erne, for da jeg var helt lille. Så da jeg blev de der 11 år, så gik vi over til noget, der hedder A27. Et projekt, som skulle gøre, at man holdt på de bedste spillere på Amager. Der spillede jeg i 2 år, indtil slut U13, hvor jeg så kom her til Brøndby. Og hvorfor endte du med at skifte til Brøndby der som slut U13? Nå, men altså, selvfølgelig var det Brøndby, ikke? De viste interesse for mig, og jeg fik lov til at komme med til en turnering op i Sverige, hvor jeg fik en rigtig god start, og ligesom mærkede, at hvordan det var at være i Brøndby, ikke? Blev taget godt imod, fik en masse gode venner og de der ting, ikke? Så det var klart, det skulle være Brøndby. Var der andre klubber inde i billedet på det her tidspunkt? Ja, men jeg var i et forløb op i Nordsjælland, som det også kunne have blevet til, og ja, så var der også for nogle andre klubber, men ikke helt så konkret, som de to var. Så det var Brøndby eller Nordsjælland, du skulle ind imellem? Hvad var det Brøndby kunne, så, som du ikke mente, du kunne få i Nordsjælland? Nå, men når man trak en Brøndby-trøje over hovedet, da jeg ligesom mærkede, hvordan det var, op til det der stævne op i Sverige, og jeg så var i Nordsjællands træningstøj, så kunne jeg godt mærke, at der var forskel, og det var selvfølgelig en af tingene, og så synes jeg, at Brøndby havde gang i noget spændende. Det var ved at blive til masterclass var ved at blive noget, som man skulle holde meget øje med. Og det var noget, der tiltalte mig meget. Når du siger det her med trøjen, og det var specielt for dig at trække den over hovedet, så skal du heller ikke være nogen hemmelighed. Det er fordi, du er kæmpe Brøndby-fan. Hvad er ligesom din historie med Brøndby som fan? Jamen, den er god. Jeg har været Brøndby-fan, for da jeg var helt lille. Og kommet på stadion, og ja, står på sydsiden nu. Starter over på langsiden med min far, og ja, så den har da været god og lang, selvom jeg ikke har, ja. Du står på sydsiden nu, selvfølgelig, når der ikke er corona. Hvor hen på sydsiden kan man finde dig? Er du en, der synger, eller står du og spiser pølser ude i hjørnet? Nej, jeg står inde i midten. Jeg står derinde, hvor der er gang i tingene, og synger 90 minutter. Hvad betyder det for din drøm som om at blive fodboldspiller, at du ligesom også kender det fra den anden side, altså du ved, hvordan fansen tænker og sådan noget? Nå, men det er klart, at når man selv står og synger for dem, der spiller, og ligesom hører dem få den spillersang, og jeg var der, da Joppe fik sin debut, og det var, der kunne man godt mærke, at man fik kuldegysninger, ikke? For da han fik sin sang for første gang, så det er klart, det er noget, man selv rigtig, rigtig gerne vil, så det gør det helt klart noget. Lad os lige dvæle lidt på det her med, at du står som fan på sydsiden. Hvad husker du egentlig som de største oplevelser fra tribunen? Nå, der er nogle stykker. Jeg har Hertha Berlin, Brøndby og Tiblings overtidsmål på Brøndby Stadion, hvor FCK's fans så gik amok dernede. Det var de dejlige lange minutter. Ja, hvor der bare blev sunget, så det var. Den med Tibling, den er også. Og så pokalsemifinalen inde i parken, hvor også vandt 1-0. Så du tager også på udebanetur? Ja. Også til Jylland? Ja, jeg har også været i Jylland en del gange. Og hvordan kan man få det til at hænge sammen med selv, ligesom at spille fodbold på et relativt højt niveau, som det jo er i masterclass? Nå, men vi spiller jo for det meste om lørdagen, og Brøndby spiller om søndagen, så det plejer at passe meget godt ind. Så. Og hvem er det så? Er det farmand, der sætter bilen i gang, eller er det kammerater? Jamen, det er mest. Det er både far og kammerater. Det er lidt forskelligt. Far, han er mest med på Brøndby Stadion, og ja, så de par gange, jeg med udebane, der har det været med kammerater. Ja, hvis du tager på udebanetur, lad os sige, der var en udebanetur til Vejle på søndag, og du skulle afsted, hvem ville du så tage med, tror du? Jamen, så har jeg nok taget Emil med for masterclass. Ham var jeg med i. Vi er i OB. Vi var i OB
han er også tit afsted, og har også sæsonkort til sydsiden. Ja, for du har sæsonkort holder på sydsiden? Ja. Det er lækkert. Ja. Hvad har du en favorit chant fra sydsiden? Ja, men det må nok være brilleaber. Med, ja, hvorfor de ikke kan se, at Brøndby er de største, ikke? Er du nogensinde blevet genkendt sådan på tribunen af folk, der godt ved, at du spiller for Brøndby? Ja, det er faktisk meget sjovt. Det er faktisk. Da vi var i Odense, så hvad hedder det, så står jeg. Og så er der ham, jeg står ved siden af. Hans mobil går død for strøm. Og så hvad hedder det, så får han vil se holdopstillingen. Og så siger jeg, her, du kan låne min. Så siger han, nå, er det dig? Dig følger jeg på Instagram. Og så, det var meget sjovt. Ja, det var jo meget sjovt at blive genkendt på den måde, ikke? Og når du så ikke står på sydsiden om søndagen, så spiller du som regel selv for U17-holdet om lørdagen. Du er en del af den her 2005-årgang, som er blevet udråbt som meget talentfuld. Altså, hvad tænker du selv om den årgang, I er? Nå, men vi har en rigtig god årgang. Det er der ikke nogen tvivl om. Vi har rigtig mange dygtige spillere. Ja, det så man jo også, at vi i U15-ligaen lå nummer 2, og vandt U14-ligaen, og klarede os rigtig, rigtig godt til udlandsstævner. Så det er klart, at det er fedt at være en del af. Det er jo altid fedt at spille på et godt hold, ikke? Så det er jo fedt at være udnævnt til ligesom at være en rigtig god overgang. Kan du prøve at forklare os lidt, hvor stærkt er det her U17-hold i denne sæson? Nå, men jeg vil sige, at jeg tror, vi er stærkere, end man måske havde regnet med. Fordi at vi er så mange førsteårs, som skulle lære at spille U17-liga. Men jeg synes, vi er meget stærke. Altså, det er også, at vi ligger nummer 2 nu, ikke? Og vi på vores hold har vi en god dynamik. Altså, vi har nogle 4, der er rigtig gode til at tage ansvar, og vi sådan bonder godt med hinanden, ikke? Så jeg synes, vi har en meget stærk område. Og hvordan har det været? Altså, skulle I lige vende jer til at spille U17-liga? Altså, I er jo lidt som et futtog, da I først kom i gang, så har I altså bullret afsted, ja. Men I skulle også lige op i omdrejninger. Ja, som du siger, vi startede med buller og brag over i Odense og vandt 7-1, og det var der ikke særlig mange, der regnede med. Og så kom vi så ned på jorden igen, da vi mødte FC ude på bane 2 og tabte 5-0. Altså, det var en kamp, vi lærte noget af, ikke? Der lærte vi ligesom, at okay, så fordi du har vundet 7-0 i Odense, så vinder du ikke resten af dine kampe, medmindre du stepper op og bliver ved med at spille. Så der fik vi en rigtig god lektion mod FCK, som vi har kunne bruge til rigtig, rigtig meget. Jeg tænker, det gør det ikke ondt at tabe 5-0 til FCK? Altså. Jo, men det var også det. Altså, de der derbys betyder jo rigtig meget for os. Altså, så det var klart, at nu ved jeg godt, nu har vi så lært rigtig meget af det, men det tog et par uger, før vi ligesom forstod, at vi havde lært af det. Fordi at det var pinligt for os. Altså, vi synes jo, det var pinligt at tabe 5-0, ikke? Hvad er ligesom, som du siger, I ligger nummer 2 nu, apropos FCK, så ligger de jo som suveræne etter i U17-ligaen. Hvad er ligesom potentialet på det her hold? Altså, hvor god kan I blive? Ja, det er jo svært. Altså, jeg tror, vi kan blive gode. Meget gode. Jeg vil vurdere os til at være top 3. Altså, vi skal helt klart spille med om guld, sølv og bronze. Det synes jeg ikke, der er nogen tvivl om. Fordi ja, jeg synes, vi har vist, at når vi spiller sammen, så kan det blive rigtig godt. Så jeg synes, det vil være mærkeligt at vurdere os til at skulle ligge som 7 eller 8. Men vi jagter helt klart FC lige nu. Hvornår skal I møde dem igen internt? Jeg tror, det er i marts inden i FCK, så det bliver spændende. Du har også engang scoret hat-trick i derby, er det rigtigt? Ja. Kan du huske tilbage på den kamp? Ja, men det var en god kamp. Det var i U15, ude på bane 2, hvor at vi slog FC 5-1 og satte dem rimelig grundigt. Altså, viste, at vi var klasser bedre end dem, og så var det. Det var altid stort og sjovt at score i derby, og så lave 3 mål, det var en fed følelse. Det var virkelig fedt. Hvad har der ellers været sådan store oplevelser som Brøndby-spiller? KMD Cup, hvor jeg
tyset på AGF's fans, det må være etteren, ikke? Ja, så som du siger, derby ude på bane 2, og så score i finalen i vores første i mit første stævne for Brøndby, det må være tre, der arrangerer så højt. KMD Cup, det var i Aarhus, ja. Og I var med som U14-hold, eller hvad var historien bag, at I var med der? Nå, men vores træner kom ned og sagde, at vi skulle spille et indendørsstævne, opvarmning til Superliga-holdet. Og der var vi så blevet nogle stykker, der var blevet spurgt, om vi havde lyst til at være med, og ja, det ville vi så selvfølgelig gerne. Og så tog vi til Aarhus, men var ikke rigtig, jeg vil sige, jeg var ikke rigtig klar over, hvad det var, vi skulle over til. Så kom vi så over, og så vi lige pludselig, så snart vi kom ind, så stod der 2.000 Brøndby-fans og 4.000 AGF-fans. Altså halen var helt fyldt, ikke? Og så, ja, så møder vi AGF i en kamp, og jeg skal tage det afgørende straffespark. Vi har spillet uafgjort i den ordinære tid, og så brænder ham fra AGF til at starte med. Og så, så bliver jeg budet af. Altså, jeg bliver budet voldsomt af, og der bliver råbt ting af mig, lige inden jeg skal sparke. Og så løber jeg ned, og så scorer jeg. Og så er ren glæde og ren alt muligt, så løber jeg ud, og så tyser jeg på AGF's fans. Så. Kan du ja, det var sådan der. Hvad tænkte du sådan bagefter, da du ligesom kom ud fra banen, og du havde gjort det, da du havde afgjort den kamp der? Men det var da, jeg tror de første 10 minutter, der er helt væk. Altså, jeg ved ikke, du står bare og griner og smiler, og alle siger, hvor du vild. Men så kan jeg godt så sige min træner, det er køligt det der, det er rigtig køligt. Og så går det op for mig, at jeg lige har tyset på 4.000 AGF'er, ikke? Men altså, det var jo en fed følelse, det var super fedt. Det var også noget, du måtte høre lidt på bagefter, sådan på sociale medier og sådan noget, ikke? Fordi det blev jo også tv-transmitteret, det her stævne, hvor de snakkede om det i tv, ikke? Ja, ja, men det er sådan det. Det synes jeg jo, jeg synes, det er meget sjovt, meget fedt sådan noget. Og så var der var det din første kamp, du nævnte, hvor du scorede? Ja. Kan du lige prøve at tage os tilbage dertil? Det var det op i Sverige? Ja, men op i Sverige og til mit første stævne, og jeg har fået en rigtig god start. Vi har spillet rigtig godt, og vi skal så spille finale mod Rødeby. Og så får jeg bolden ud fra feltet, så jeg trækker og får den sparket helt op i krydset. Hvis jeg aldrig rigtig ramte den bedre, hvis jeg skal være helt ærlig. Altså, det var en super god start. Det var nok mest det, jeg husker det for. Fordi at det blev en god start for mig til, ligesom, til min Brøndby-tid, ikke? Så det er nok mest det. Hvis du skal beskrive dig selv som spiller for de fans, som ikke rigtig kender dig, hvordan vil du så beskrive dig selv? Jamen, jeg vil beskrive mig selv som en spiller med et godt overblik, som er god til at sætte sin mand, men samtidig gerne vil sætte de andre i scene, og ikke bare selv afgøre det, ikke? Og så vil måske være sådan en, der kan være svært at gennemskue, fordi at jeg tør gøre det, som måske nogle andre ikke tør gøre. Og det, der kan afgøre en fodboldkamp, men det, der også gør, at man kan miste bolden, ikke? Så sådan en spiller, der har meget mod og kan afgøre en kamp, vil jeg sige. Og hvilke positioner huserer du på? Jamen altså, jeg spiller på 8'eren for det meste, men den er lidt mere fremskudt, så jeg er nok mere en 10'er, ikke? Og så på venstre kant og angriber. Jeg kan besidde de sådan fire forreste, vil jeg sige. Og hvordan er det for dig nu at rende rundt ned på bane 2 sammen med dine holdkammerater og ligesom kunne se nogle af de her spillere? Du nævnte selv Joppe som et godt eksempel på en. At de her spillere rent faktisk kommer igennem til førsteholdet også. Hvad betyder det? Det er fedt. Altså, det er jo fedt, at man kan se, at det kan lade sig gøre. Altså, at man kan se, at der er nogen, det lykkes for. Fordi at måske førhen var der ikke så mange, det lykkes for. Men nu lader de en træne op. Man kan træne op som U17 med U19 og U15 som U17, ikke? Altså, det er sådan hele vejen ned igennem, at det gør. Der er sket en stor forskel, og det er jo bare super fedt, at man kan se Frandrup og Joppe, de der, ligesom gør det, ikke?